næste gang. Det var noget med, at de unge skulle komme til ende. Goddag og velkommen til Blød Nugas nytårstale. 2009 har været et yderst sublimt år. med masser af dejlige damer og dejlige perler. Og vi skal lige have en bedre reklame. Scania! Nå. 2009 har været et særpræget år. Der er sket mange ting. Nisse er blevet slået ned. Vi har haft masser af drukfester. Vi har lavet masser af video. Vi har svejset. Vi har kørt galt i bilen. Vi har ødelagt en Saab. Og vi har... Og I har kørt hinanden ned. Vi har kørt hinanden ned. Det har vi. Ned. Ikke hinanden ned. Nå, yderst ellers har vores 2009 været særpræget af perker. Vi har intet imod dem. Næste har. Det er også kun fordi, at de slog mig med. Men lad os se frem på 2010. Sådan ser det ud. What? What om et tog? Nå, men to... Glædelig video! Ja, vi huskede en glædelig video. Fuck, du er ikke med. Du skal da ikke med på videoen. Og yderligere har vi haft en god nytårsaften. Vi har alle fingrene. Minus næse. Han har ikke ret mange tilbage. Men yderligere har vi... Så har vi... Jeg skal lige finde en papir. Jeg plejer jo at være dronningen, men finde papir. Nå, Vi har stiftet tre grupper på Facebook. vi har stiftet 3 grupper inde på Facebook. Stines Fabrices små dingser. Dejlige store patter. Og Team Blød Nuga. Og Team Blød Nuga. Blød Nuga opstod 2009. Kommer aldrig nogensinde til at få et dødsskrift. Yderligere. Hvad har vi ellers oplevet i år? Kim har fået stjålet sin scooter og sin mor. Hvordan det vil jeg ikke? Og så har jeg fået en ny motor. Det har jeg. Jeg har en ny motor tilbage. Det passer faktisk meget. Alt det jeg siger, det passer godt meget. Nå, yderligere vil jeg gerne sende nogle hilsner til de kolde lande. Fordi der er nælder været. Der er nælder været, ja. Og så skal vi også have alle rejpillerne. Men, og så skal vi huske at sende det til Færøerne. Jeg ved ikke, hvor det ligger, men dernede af. Lidt til højre, så lige ud. Rundt tårn og så lidt videre. Og så lige ud til venstre. Lige ud til venstre bagefter. Jeg ser frem til, at I ser vores nye videoer. Gud bevar Blød Nuga. Anders og Stine. Og Stine og Anders.